3, 2, 1. Jeg hedder Freja Kirk. Jeg hedder Jonathan Elkær. Og vi skal snakke om, hvad skal man kalde en ensomhed. Lige meget hvad jeg vælger, føles det som om jeg mister en halvdel. Hvad skal man kalde en? Kalde en som mig. Den her sang bliver jo ligesom til i en periode, hvor jeg har taget en kæmpe beslutning for mig selv om at få fjernet mine bryster. Så det var en periode fyldt med angst og nervøsitet. Og den her ene følelse, der bare sådan overskyggede alt. Jeg tager i sommerhus med Oliver og August, og der er ligesom et formål med den her tur, det er ligesom at få indkapslet den her følelse i en sang. Og så bliver du faktisk en del af holdet efter det. Det er ikke så tit, synes jeg, at man bliver rørt første gang, man hører en sang, man ikke kender. Men det gjorde jeg i det her tilfælde. Og tænkte også på det tidspunkt sådan, den skal der ikke pilles ved, den sang. Men der skete meget siden da, kan man sige. Hvad skal man kalde en som mig, handler jo om en kæmpe forvirring inde i mig som person, om det her med at føle, at man ikke passer ind, og faktisk hele tiden blive mindet om det. Fordi der er sindssygt mange sådan situationer på et toilet, når jeg skal købe en flybillet eller oprette en mail, så skal jeg tage stilling til, om jeg er en mand eller en kvinde. Sangen handler om at forklare, at jeg ikke passer ned i kasserne. I første vers af sangen har jeg en masse tvivl til at starte med, som så ender ud i, at jeg ligesom aktivt tager en beslutning om at sige farvel. Til en del af mig selv. Den her produktion består af ret få elementer faktisk. Først og fremmest en vokal. Jeg bliver aldrig almindelig. Vi har nogle trommer, en bas og noget cello. Og så er der sådan en bærende rolle, som er gennemgående i nummeret. Det man kalder en arpeggio, eller arpeggiator, som er sådan en synthesizer, der spiller et mønster, hvor den ligesom har nogle toner fra nogle akkorder, som den spiller enkeltvis. Jeg har tænkt så meget. Det er kun vokal og den her arpeggiator synthesizer, man hører i starten. Den ligger ligesom på alle slagene. Altså, det er en vals, der kører i tre fjerdedele, tror jeg det hedder. Og der ligger arpeggiatoren ligesom og indikerer den rytme. Den er både det rytmiske element i nummeret og ligesom akkorddefinerende. Den første bro er før operationen, hvor jeg ligesom ikke ved, hvad der sker på den anden side. Det er tid til at lægge mig og luk mine øjne. Hvor jeg ligesom bare siger, lad os snakke igen, og når det her er sket, så kan det være, jeg ved lidt mere. Lidt mere som mig. Anden bro er ligesom efter operationen er overstået. Jeg ligesom er vågnet op i Malmø og kører hjem helt blæst på morfin hen over broen, og solen går ned og er blevet lidt mere om sig. Som om at alting det faldet til ro. Nu er jeg lidt mere mig selv. Oprindeligt var der faktisk bare et kor, men jeg tror, vi havde en fælles følelse af, at det her kor godt måtte føles en lille smule mere syntetisk, så jeg ligesom puttede det igennem en vocoder. Det er sådan lidt kærkommende, når det kommer ind, fordi at man har meget det her stakerede arpeggiator synt, og så er det ligesom rart, at der kommer nogle lange flader ind, og ligesom smør noget Philadelphia ud over lydbilledet. Philadelphia. What the fuck? Der var den bare. Yes. Omkvædet i den her sang er jo ligesom essensen af hele problematikken, og det er jo ligesom, at jeg siger, at uanset hvor meget jeg prøver, så kommer jeg ikke til at kunne passe. Det er jo også sådan lidt et åbent spørgsmål også, at sige sådan, hvad skal man kalde en som mig? Jeg ved det stadig ikke. Det har også været vigtigt for mig at putte ind i en sang, fordi det bliver på en eller anden måde også en trøst til mig selv. Mandeluxen ved ikke, hvad jeg skal teste. Lige meget hvad jeg vælger, føles det som om jeg mister en halvdel. Hvad skal man kalde en? Kalde en som mig. Alt musikken begynder ligesom at spille halvt tempo faktisk. I introen har den ligesom sagt daka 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 daka. Så i omkvædet begynder den at sige dam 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 dam. Og så kommer der jo selvfølgelig bare en masse lag på, ligesom for at få det til at løfte sig. Det hele spiller faktisk mere eller mindre på samme tid i omkvædet. Der er ligesom den her cello, der spiller de lange toner, og så også lidt mere sådan pizzicato, sådan pling. Den er meget en modsætning til alt det andet, vi hører i sangen. Så kommer den virkelig ind og er det organiske element i nummeret. Sammen med vokalen selvfølgelig. Alt andet er jo ligesom lavet med lyde fra en computer. Tekstuniverset og produktionen, sådan, det hele synes jeg sådan smelter sammen emnemæssigt på en eller anden måde med den der cello, fordi den giver enormt meget håb.